Halløjse, gutter og kudinder, og velkommen tilbage til We Happy Few, og ja, det gik ikke så godt sidste gang, så vi startede helt forfra. Så vi kommer nok til at se en del af det samme igen, så eller rettere sagt ikke rigtigt, fordi at vi får en ny genereret verden, blablabla. Jeg finder mig sagt, og det er ikke rigtig noget nyt i. Og det var også en dårlig dans der, så ja, så vi skal ligesom lige have fat i alle de vigtige ting herinde. Vi hen og... Den er selvfølgelig låst. Har vi noget her? Yes. Okay. Så tager vi lige den der. Så planen er ligesom... Blimey. Does she remember me, do you think? She was so young, practicing her bitter dankeschön. I saw her down around near the train station. Yeah. He seemed to be actually making a go of it out here. Not all gaunt and ragged like the other wastrels. He took off like... Men ja, men nu har vi ligesom også prøvet det her, så vi ved ligesom, at vi kommer til at møde. Så vores plan det er ligesom at lave lidt bedre våben, inden vi går hen til ja, den nye verden, og prøver ligesom at fikse en lidt bedre plane. Jeg kan ikke engang huske, havde vi egentlig taget det rigtige tøj på, da vi gik derhenad, fordi det mener jeg ikke. Og hold op, det lækker lige pludselig. Ja, lad os se, hvad vi har. For det første. Så vi skal have en torn suit, solving key. Så vi bare, hold op, ja, jeg kan ikke engang. Jeg kan ikke sange i dag. Vi skal have sygeværktøjer, bla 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 bla. Eller sygeudstyr. Så så meget basisk. Vi skal have en pind, det har vi. Vi skal have en sten. Sten, det er godt våben. Oh, very good. Shut off, you! Okay. Han virker flink. Så vi skal bare finde en sten. Men hvor finder vi en sten her omkring? Der er bogstaveligt talt overalt, så det er jo, vi ikke bare kan... Gør I fat i en af dem her og bare sige, ja, det er fandme godt arbejde, det der. Hvis jeg så, jeg skal se det. Men i hvert fald vores første mål, det er selvfølgelig at lave sådan et... det var utroligt. Men vores første mål, det er selvfølgelig at få lavet det der jakkesæt, som er et fikset jakkesæt. Så skal vi have et våben, som for eksempel den der... spyd, vi kan lave. Vi skal bare en sten. Så. Hold op, det irriterende med det der lagværk. Hvad sker der i dag, computer? Hvad sker der? Vi skal lige bruge den, kan vi lige så godt. Og den der. What do you do when the memories come back? I don't know. Det fik jeg ikke engang brugt. Ja, okay. Yes, så nu skal vi bare se, hvad har vi her? En raincoat, metal, nøp, det er en... hej! Kan du sove godt? Jeg sagde, kan du sove godt? Du undgik mig, hva'? Nej, det var en pind, der klikker. Ja, det her, det er ikke godt. Hej, venner. Place yourself, Arthur. Okay, rolig. Au. Jeg har ikke lyst til at dø endnu. Godt. I've always liked you, actually. Whoa! Det var ikke pænt. Så faldt hun ned. Okay. Det gjorde det nemmere for mig, så wow. Det der, det var ikke særlig flink. Er det virkelig sådan, I behandler jeres gæster? Okay, jeg stjæler så fra jer, så jeg er nok ikke ligefrem det bedste eksempel på en gæst, så okay. Det gik da meget godt. Han havde en sten. Endelig. Nu fandt vi en sten, mand. Whoop, whoop. Borrow this. Også en sten. Nu har vi en del sten her omkring, hva? En rød, en guldrød. Hvorfor ikke? Is this what we've come to? Jeg ved ikke, hvorfor han er overrasket stadigvæk. Var der ikke flere?
Det kan godt være, der ikke var flere. Nå, lad os se, hvad der er om på. Han har tjekket vi, yes. Havde vi noget her? Lidt kød og sådan noget. En gummiand. Ja. Vi tager bare alt det, vi kan, og så ser vi, hvad vi gider her bagefter. Så har vi i hvert fald med cloth. Aha. Jamen, altså, det her, det går udmærket, synes jeg. Det kunne have gået værre. Men det generelt set, så kan det altid gå værre. hvad mangler vi ellers? Lad mig lige kigge. For at lave den der, så har vi faktisk det hele. Det kan godt være, den ikke viser, men vi har faktisk det hele. Ja. Lad mig se. Vi mangler en syg sæt og et ødelagt jakkesæt. Før vi kan lave et proper suit. Ja, det plejer altid at være så besværligt at finde det der syg sæt der. Eller det synes jeg i hvert fald sidste gang det var. Jeg synes fandme ikke, vi gjorde andet end bare gå rundt der. Ikke kunne finde en skid alligevel, eller? Fik vi en til at tjekke hende her, det kan jeg ikke engang huske. Nej. Nå. Jeg tænker... at vi lige skal fjerne den derind, og så have lavet vores fine pind. Sådan der. Skal vi se, hvad den ser ud? Oh my god, vi har våben. Oh my god. Vi skal have noget vand. Faktisk tilbage igen. Jeg synes ikke, vi skal dø i tørst nemlig. Og vi har heller ikke så utrolig meget liv igen. Det er heller ikke så godt. Ja, jeg skal prøve at finde ud af, hvad der er for liv, men var det ikke noget med, at de røde blomster, så vi kunne sætte sammen til et eller andet, et eller andet livpulver-agtigt noget? Så skal vi lige fylde den der op, mens vi er her. Godt. Jeg tror, de andre, den kan vi godt vente lidt med, så lige nu, så finder vi... lige nu, så skal vi bare finde det syge sæt der, og et jakkesæt. Nej, det tager det, men ja. Noget mere vand, altid godt. Den her gang, så synes jeg ikke, vi skal... Eller jeg ikke skal... Jeg fader virkelig med at snakke i dag. Så, beklager. Men, okay. Gå væk. Don't belong here. Get out. Oh shit. Remember the 5th of November. Okay. Kan I gå væk, tak. Det kan I nok ikke, så. You're fiend. Gå væk med jer. Gå væk med jer. I er syge. Maybe I should sit down for a bit. It's... Go back. Okay. No. Whoa, do a tempo. Pace yourself, Arthur. Nå, det her, det går bare fremragende, hva? Vi har næsten ikke noget liv. Okay, lad os lige tjekke det her sted færdigt, inden vi går videre. Ah, anden der. Don't recall inviting you. What am I doing? Jeg tror, vi stak hende sådan cirka 4 gange i hovedet. Jeg tror, det er det, vi gør. Den kan vi ikke samle op, og den er et rigtig godt våben. Lad os se, hvad har vi ikke brug for? For det første, så kan vi godt spise nogle af dem der. Jamen, hvad får den? Gummiender. Lad os se, det der vil jeg ikke have. Rådnæble? Nej.
Gulerødder, ej. Glass bottle, glass bottles. Ja. Se om vi kan... Vi har i hvert fald en raincoat. Vi har en del af regnfrakker. Jeg ved egentlig ikke, hvad vi skal med dem. Jeg tror, vi holder dem på os indtil videre, men jeg tror også, at vi skal overveje at ligesom skaffe os af med dem. Jeg ved ikke, hvad der egentlig er godt at beholde endnu, så jeg er lidt bange for at smide for mange ting væk, som kan være brugbare senere hen. Jeg skal tage lige den der. Yes. Igen, ikke så meget som meget... vi kan komme derop. Det så jeg slet ikke engang. All those years on joy. We'll never get them back, will we? Masser af pinde. Ja. Okay, så tror jeg egentlig ikke, der er mere i det her hus. Så nu skrider vi simpelthen bare. Det, ja. Så var det de der røde blomster der, som vi skal kigge efter. For at lave noget livpulver, eller hvad fanden de kaldte det. Der. Okay. Er der noget mere livpulver her rundt omkring, som vi godt kan bruge? Der må være et eller andet sted. Noget mere. Skulle man tro i hvert fald. Jeg er... Igen, ikke ekspert her, men jeg føler, at vi gør vores bedste, og er det ikke godt nok? Jeg ved godt, det er et stort nej der, men jeg lader som om, at det er godt nok. It's actually sort of pretty at night, in a fatal sort of way. Der må være et eller andet her omkring. Vi har bare brug for nogle flere af de der røde blomster. Det bliver rigtig demok lige pludselig. Det er da også hyggeligt. Det er sgu da også hyggeligt. Jeg synes ikke, vi kan finde de røde blomster. Eller er der nogen der? Jeg tror, der er nogen derhenne. Det var så ikke lige dem, jeg tænkte på. Tror jeg ikke. Men vi tager dem. Jeg kan godt lide, de lyser, de der. Jeg ved ikke, hvad de gør, men jeg kan godt lide dem. De er bare så pæne. For se, de lyser. Oh my god. Ja. Jeg tror, du er en af dem, der flygtede fra os på et tidspunkt. Men vi skal også lige som tilbage og få sovet lidt og få lavet noget livs. Var det livpulver? Jeg tror, det hed livpulver. Men i hvert fald lige have noget vand først. Og... Sådan der. Så skal vi bare tilbage og få skaffet noget af det der livspulver. Jeg tror, det er det. Det er det nok ikke. Og så er det tilbage bagefter til at finde ud af, hvor fine alle de der... Er det her, vi kan lave det? Haha. Ja. Kan jeg bare lave det på mig selv? Det kan jeg så ikke huske. Ja, okay, det kan jeg godt. Hvad kræver det der? Bandages? Nej, okay. Det skal vi lige huske at lave noget af, inden vi går hen til det næste sted. Der var det. Okay, det hjalp en hel del, faktisk. Sleep. The poor man's dinner. Yes. Så er målet igen at prøve at finde det jakkesæt der, eller få skaffet delene til det der jakkesæt, og så bagefter prøve at få lavet noget af det der first aid kit, måske et par stykker, sådan at vi er sikre på, at vi har nok til at kunne overleve, når vi kommer hen til det næste sted. Jeg skal lige se, det kan godt være, der går en længere periode, inden at de vokser ud igen. Jeg har en følelse med, at de her ting, de vokser ud igen lige så stille, en lige så stille fart. Det håber jeg i hvert fald, det er så godt nok meget... Ja. Meget ekstra arbejde, vi skal lave. Jeg kan ikke finde lige præcis den plante.
Den er lidt besværlig at finde åbenbart. Jeg kan se noget rødt derhen, men det er faktisk... Nej, det er ikke den. Der var det? Jeg tror faktisk, det var den. Det var den. Tror jeg. Jeg ved det ikke. I don't know. I don't know. Så vi skal i hvert fald få skaffet en af de der røde mere. Af de blade der. Så der er i hvert fald porten videre. Det er ikke der, vi skal hen endnu. Ah, perfekt. Godt. Vi har tre af de blade, så vi kan i hvert fald lave en. Hvad er det? Åh, man. Lad os lige se. Vi har ikke brug for det her. Åh, vi har en del pinde, som jeg har også ved, vi ikke kommer til at bruge. Hvor mange sten har vi? Vi har to sten, så vi beholder to pinde. Så kan vi lige lave dem om først. Lige se, om der er nogle andre ting, vi godt kan bruge. Så det er noget, der kunne åbne. Det... Ah, så kan man få dem væk på den måde. Ej, hvor smart. Det er de der ældre damer, der er deroppe, der bare i midt det samme. Jeg tror, at vi laver lige en enkelt lockpick her. Eller to. Sådan, vi kan komme via en af nogle døre, som er låste. Okay. Den prøver vi dernede, bare for sikkerheds skyld. Så laver vi lige en enkelt af de der pinde mere om. Sådan der. Så er vi i hvert fald sådan en backup. Jeg prøver vand her ned. Lad mig se den der. Okay, er den tom? Ja, den er tom. Så den skal vi have fyldt op. Ja, den prøver vi også dernede. Det kan vi ikke. Okay, fair nok, fair nok. Fair nok. Cloth. Bruger vi til at lave det jakkesæt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den der til, så den smider væk. Og der er rimelig mange kantiner hernede. Eller her. Så jeg føler lige, vi smider et par stykker væk, fordi... Strange how everyone looks the same. Vi kommer ikke til at bruge dem. I wonder if that's just a side effect that's stuck. Vi sætter mad herhen. Gulerod, bum. Hvad har vi ellers? Er det noget, vi kan spise? Det er noget, vi kan spise. Prøv at dernede. Så tænker vi, propper våben hen i den her del her. Løg, det er noget, vi kan spise. Tror jeg. så noget, vi kan skabe dernede med. Så glasene her har vi ikke brug for. Det vi kan indtage, eller piller og sådan noget, tager vi dernede. Byggedel tager vi herhen. Sådan der. Klof. Bum. Aha, den kunne måske være meget brugbar, så den lader vi også være der. Og sådan der, så har vi i hvert fald prøvet at gøre det sådan lidt mere overskueligt for os. Lidt mere. Yeah. Nå ja, vi mangler faktisk lige den her liste også. Ah. Aha. Hvor prøver vi læge og sådan noget? Jeg tror egentlig ikke, vi havde sådan en stor plan for det. Jeg tror, det her det er sådan cirka fint nok for os indtil videre. Godt være, at vi lige skubber det her lidt mere til siden, sådan at større ting også har plads til at være herinde. Uden problemer. Sådan der. Hold op, der ligger mange flasker her. En lille and. Åh. Nå ja, vi skal lige spise, mens vi indtaget er der. Lad os... ja, lad os spise den der. Okay. Lad mig se. Om vi kan finde et eller andet hus, vi går hen til næste gang. I næste episode, fordi at... der er egentlig ikke så meget tilbage til... Eller, der er ikke så meget tid tilbage i den her episode, før vi ligesom kommer til at afslutte. Vi skal også lige finde en af de der røde plomster mere. Vi har masser af opgaver, inden vi går videre, faktisk. Så vi tager lidt mere stille og roligt den her gang, i stedet for at dø med det samme. Fordi at jeg føler, at det er nok den bedste taktik, vi kan anvende lige nu.
Har vi været herinde? Der er ikke så meget... Ah. Satans. Okay, det kan vi så ikke, måske. Nej. Jeg kan ikke i hvert fald. Nogle politifolk, de kan ikke lide os. Så jeg vil egentlig bare afslutte for den her gang, så jeg håber, I fandt den her video underholdende alle sammen. Og jeg har egentlig ikke så meget at sige, så jeg siger bare K. Okay. K.